Forestil jer Peter. Peter han læser cand.mag i dansk og engelsk. Og Peter han er en rigtig god studerende. Peter han har læst masser af Kierkegaard og masser af Karen Blixen og Shakespeare. Og nu står han her. Det er ved at gå 5 år, og nu skal han snart ud. Og han er ved at være færdig. Og panikken den står malet i hans øjne. Hvad er det, han er god til? Hvad er det, der er hans faglighed? Den faglighed, som Peter han ikke er klar over, det er det, han skal lære at være rigtig god til. Han skal have foretagsomhed gennem sit studium. Fordi hvis Peter er klar over, hvad det er, han kan, og hvad det er for en værdi, han kan træde ud i verden med, så vil han have en meget stor sikkerhed i sin faglighed. Foretagsomhed, det som Peter han skal have gennem sit studie, det er evnen til at iværksætte forandrende handlinger, som har værdi for andre. Og Peter, han skal lære gennem sit studie at være rigtig god til at omsætte den viden, han har. Så de udfordringer, vi i verden har i dag, dem skal han kunne løse som en helt naturlig del af det, han lærer på universitetet. Der har eksisteret sådan en oplevelse blandt mange videregående uddannelser, at man har faglighed, og man har foretagsomhed. Man har en faglighed, det lærer man på universitetet. Det lærer man gennem at læse en masse virkelig teoretiske ting. Så får man det, man kalder en faglighed. Og så har der været en oplevelse af, at når man så kommer ud på den anden side, når man er færdig, så kan man gå i gang med praksis. Men de to ting har været sådan en dikotomi, to forskellige ting. Det, jeg gerne vil udfordre, det er, at faglighed og foretagsomhed, det er hinandens forudsætninger. Hvis vi ved, hvorfor vi lærer noget, hvorfor vi skal lære noget, hvis vi ved, hvorfor vi skal læse Kierkegaard, så ved vi, hvorfor, og vi kan omsætte det. Og det at kunne omsætte sin viden, det er det at være foretagsom. Foretagsomhedsdidaktik, det har jeg undersøgt gennem at tage rundt i verden og kigge på de steder, hvor man har haft en meget stor statistisk sandsynlighed for at lave foretagsom studerende. Jeg har kigget på, hvordan er det, man gør, når man skal undervise i det helt særlige at være foretagsom. Det er der kommet 7 strategier ud af, som jeg vil fortælle jer om. Den allervigtigste ting, første, som er grundlaget for resten af de strategier, jeg vil fortælle jer om, det er succesoplevelser. At lykkes med noget nyt er selvforstærkende, og det styrker handlekraften. Når vi laver en opgave, så har vi en oplevelse af, at vi skriver om en teori, vi skriver til en læser. Det vi gør, det er, at vi sørger for at beskrive, hvad vi ville gøre, hvis vi skulle gøre. Vi har sådan en oplevelse på universiteterne af, at det at lave en succes, det er at kunne beskrive og begrunde en teori. Og der har været en oplevelse af, at hvis man nu skal fortælle om en praksis, så har det været nok at beskrive, hvad man ville have gjort, hvis man ville have gjort det. Men det er ikke en succesoplevelse med at være foretagsom. At være foretagsom, det kan man kun få en oplevelse af ved at være det, ved at rent faktisk at omsætte det, man kan. Det vil sige, at man skal have arbejdet med det, man kan kalde for at gå ind og finde disharmonier. Det vil sige de steder i samfundet, hvor man har ting, der ikke er løst endnu. Klimaproblemer og andre ting, velfærdsudfordringer, gamle mennesker, som vi ikke ved, hvordan vi skal få til at fungere optimalt, eller børn, som går ud af folkeskolen, eller alle mulige velfærdsudfordringer. Dem skal man prøve helt konkret, når man er i gang med sin uddannelse og omsætte. Fordi man kan ikke få succesoplevelser med at være foretagsom, hvis ikke man har rent faktisk en oplevelse af at omsætte det, man kan. Det er rimelig banalt, kan man sige. Hvis folk ikke tror, de kan skabe resultater, vil de ikke forsøge at få det til at ske. Det kan man sige, jamen det siger der sig selv. Men hvis nu Peter, han har en oplevelse på forhånd af, at det der med at kontakte folk, han ikke kender, det der med at ringe ud til nogen, det lykkes bare ikke for mig. Jeg er ikke sådan en, der kan det. Så vil han slet ikke tænke, at det er en mulighed. Men hvis han derimod gennem sit studie får mange oplevelser gentagende gange af, at det kan jeg, for jeg har trænet det, jeg ved, hvad metoden er i at trænge ud i og omsætte min viden, så får han det, man kalder succesoplevelser med det at omsætte sin viden, det vil sige, at han bliver trænet i at være foretagsom. Og så vil man altid have den her oplevelse af, at fremtidige handlinger, de lykkes selvfølgelig. Og så har man fået en succesoplevelse, hvis man gør det mange gange. Man kan tage udgangspunkt i midler. Vores viden øges, mens vi handler, når vi springer ud i det og tager det derfra.
Der har været en oplevelse af, at man kan danne eller uddanne studerende i to forskellige retninger. Man kan være målsøgende, eller man kan være middelorienteret, eller målorienteret, eller middelorienteret. Den målorienterede tilgang, den har en forudsætning i, at man tror, at man kan forudsige fremtiden. At man tror, man har en mulighed for at have virkeligheden som noget, man ligesom et puslespil bare kan planlægge ved at lægge de rigtige brikker ind. At hvis jeg skal nå et mål, så kan jeg bare skridt for skridt for skridt planlægge det. Og der ved vi alle sammen desværre, at det ikke er særlig robust, for der kan komme en askestorm, der kan komme en krig, der kan komme en masse forskellige typer af ting, der kan komme ind over, og som kan ryste og som gør, at det der puslespil, det bare overhovedet ikke har de brikker, der skal til, for at vi kan nå målet. Man kan også tage udgangspunkt i det, som man kan kalde for en middelorienteret tilgang. Og det er, at man danner eller uddanner studerende til at have udgangspunkt i de midler, de har til rådighed. Og det er dem selv. Det er, hvem jeg er. Hvem er jeg? Og hvem kender jeg? Og hvad er jeg god til? Altså, at man kender sin faglighed rigtig godt, og man ved, udover at man har læst Kierkegaard osv., så ved man, at jeg er god til noget gennem det, jeg har læst noget. Jeg er god til at analysere og trænge igennem svære problemstillinger. Det er, at man ved, hvad man er god til. Så ligesom et crazy quilt, som er den her metafor for det, så har man hele tiden et optimalt billede. Man har den her skønne lap, og uanset hvor man er henne, så er man altid i gang med at lægge den skønneste lap til. Det vil sige, at man altid står med et billede, som er komplet. Man er ikke i gang med at lave noget, som engang måske bliver godt. Man kan altid forandre det hen ad vejen med de midler, man har til rådighed. Og de midler, det hvem er jeg, hvem kender jeg og hvad er jeg god til, det er en vigtig del af det, som man skal uddanne studerende til at kunne, sådan, så de ikke bare har faglighed, men de også har alle deres midler helt en present i hovedet på dem selv. Selvindsigt og refleksion, det hænger også sammen med det her. Hvis vi kender os selv, ved vi, hvordan vi skal undgå, at vores fejl kommer til at hæmme os. Der er efterhånden rigtig mange gode værktøjer til, at vi kan lære os selv at kende sådan, så de ting, vi er dårlige til, de ikke hæmmer os. Man kan have en masse af de her personfaktor-værktøjer, sådan så man ved, er jeg nu den type, som skal være, er jeg sådan en, der kan afslutte, eller er jeg en, der har for mange idéer, og hvordan er jeg i gruppen, og hvad er det, jeg er god til, er jeg en introvert person, en ekstrovert person, og hvilken betydning har det for mig i verden, når jeg skal gå ud og gøre noget. Der har været sådan nogle fortællinger om, at eksempelvis dygtige entreprenører, dygtige iværksættere, det er sådan nogle, der har masser af selvværd, selvtillid og albuer bare derudaf. Og det er ikke sandt. Det er rent faktisk sådan, at uanset hvem man er, så har man præcis de samme forudsætninger, men man skal vide, hvem man er, så det ikke hæmmer en, så man kan få fat på folk, der kan hjælpe en med at komplementere det, man er dårlig til. Fordi så står man lige så stærkt som hvem som helst anden. Og det med at kunne reflektere er en meget vigtig del, fordi når vi nu skal øge de studerendes evne til at kunne omsætte deres viden, så skal de skubbes fra at have en stor teoretisk viden over til at kunne omsætte det i en praksis. Det vil sige at kunne gå ud i en organisation og lave ændringer og se disharmonier og handle på dem. Det vil sige, at de skal skubbes fra teori til handling. Men de skal også skubbes tilbage igen til at kunne se, den handling, jeg lavede, det jeg gjorde, hvad var det rent faktisk, der virkede? Hvad var det i den handling, jeg lavede, som var det forandrende? Fordi så får man sin forandring eller sin foretagsomhed som et værktøj, man har ændret på. Så man skal skubbes fra teori til handling, og så skal man lære at reflektere over, hvad var det, jeg gjorde, så jeg kan bruge det igen en anden gang. Så tilbage igen fra handling til teori. Man kan sige det på en anden måde, og det er, at vi kender det her ordsprog med, at det er bedre at have en fugl i hånden end 10 på taget. Og det er, at hvis vi kender de fugle, vi har i hånden, hvis vi uddanner vores studerende til at være bevidste om de fugle, de har i hånden aktivt, det vil sige, at de ved, hvad er det, jeg er god til? Hvordan er det, jeg fungerer optimalt? Og hvad er det? Hvem er det, jeg kender? Hvordan kan jeg bruge det aktive netværk, jeg har? Jo mere man er klar over, hvordan man kan aktivere de ting, man kender, de folk, man er god til at komme i kontakt med. Vi ved det. Det er meget nemmere at komme i kontakt med salgschefen et eller andet sted, hvis vi nu har en onkel, der kan sige, at forresten, hende der, hun er rigtig god, hende skulle du til at tale med.
Så man siger jo også, at alle mennesker er i kontakt med hinanden i sjette led. Det vil sige, at hvis du sidder 50 mennesker i et lokale, så har de faktisk uendelig mange personlige kontakter og muligheder for at komme ud i verden. Og det er sådan nogle ting, man skal lære studerende. Man skal lære dem, hvad er det for en fugl, de har i hånden. Og så skal man skal også være meget bevidst om det her mod til at fejle. Det er noget, vi siger alle steder, og det er ikke desto mindre rigtigt. Learn to fail, or you will fail to learn. Hvis vi er enormt bange for at begå fejl, og hvis vi bliver overmandet af al den uendelige viden, og rent faktisk jo uendelig viden, der er i verden i dag, og vi tænker, at før jeg kan gå ud og gøre noget, før jeg kan gå ud og henvende mig til nogen, så skal jeg vide alt. Jeg skal have læst alt, inden jeg kan tillade mig at komme ud og sige noget. Så bliver vi magtesløse. Så bliver vi overmandet af det her felt af, at man kan altid vide mere. En person, hvis man skal lave mod til at fejle, så skal man skabe en kultur i en undervisning, hvor man hele tiden fokuserer på øjeblikket lige efter, man har lavet en fejl. Man vil altid fejle. Der vil altid ske det, at man kan komme med et tidspunkt, hvor en eller anden siger nej, eller hvor det ikke lykkes for en. Og så skal man i som underviser sige, hvad var det, hvis du kunne gøre det her om i dag? Hvad ville du så gøre anderledes? Hvis du kunne tage den her viden, du har i dag, og henvende dig igen, hvordan vil du så kunne gøre det med den viden, du har i dag, anderledes? Så fokuserer man på, hvordan man kan lære af sin fejl, i stedet for at man fokuserer på, at det skulle du aldrig have gjort. Det var en stor fejl. Vi sender aldrig dig derud igen, og det er du i hvert fald godt nok ikke lige skabt for det der. For selvfølgelig er vi alle sammen skabt til noget, men ikke desto mindre, så kan vi lære det alle sammen i et eller andet stykke hen ad vejen, hvis vi ikke bliver så uendelig bange for at begå fejl. Ændring af vaner, det er også at gå lidt dybere ned i det her med at få succesoplevelser og have mod til at fejle. Vi ændrer vaner ved at opleve det nye som berigende og lettende. De fleste af os har ikke en oplevelse af, at vi skal kunne eksempelvis engelsk eller et nyt sprog, eller hvis man er kirurg, at man skal kunne operere allerførste gang, man sætter en kniv på et menneske, eller allerførste gang, vi skal tale engelsk. Faglige ting, dem har vi en oplevelse af, dem skal vi naturligvis træne. Men vi har en oplevelse af, at hvis det er personlige kompetencer, så er vi det enten, eller så er vi det ikke. Enten så er vi gode til at kontakte andre, eller så er vi dårlige til det. Jeg har set rigtig mange steder, hvor man har trænet det at gå rundt eksempelvis og tage kontakt til andre. Noget, som man kan synes, hvorfor skal man træne og tage ud og tage kontakt? Det skal man, fordi lige så vel som man skal lære, at hånden er rolig og tryg, når man skal udtage en milt eller noget andet, eller at Peter i vores eksempel fra før, han skal lære at gå ud og være god til at omsætte det, han kan. Det skal man træne. Så man kan træne og gå rundt og sige, goddag, jeg hedder Anne Kirketerp. Jeg interesserer mig utrolig meget for, hvordan man kan få studerende til at blive mere foretagsomme. Det skal man træne, så man kan sige det på en måde, så man ikke er utryg eller synes, at det er svært. Og det kan man lige så vel træne, så man kan træne alle mulige andre fagligheder. Personlige kompetencer er ikke anderledes at træne end faglige kompetencer. Det skal man bare gøre mange gange, og man skal have respekt for, at det naturligvis er noget, man får røde knopper op af halsen af osv. første gang. Men man kan ændre vaner ved, at man langsomt og roligt tilrettelægger undervisning, så det, der først er utrygt, det langsomt bliver udvidet. Først så skriver man en sætning på 4, hvad man vil sige første gang, man skal ringe til en, og så ringer man til sin studiekammerat, og så kan man sige det, og så ringer man til studiekammeratens mor, og så siger man det, man skal sige. Og til sidst, så kan man fremføre noget uden slinger i valsen, og med en mulighed for, en meget stor sandsynlighed for, at det selvfølgelig bliver en succes. På den måde, så kan vi ændre vores vaner ved at træne noget, som på forhånd måske tænkes som, det der, det er bare ikke mig. Det er jeg bare ikke god til. Men det kan det blive, hvis man træner det. Ligesom de her istapper, det er taget op i min forældres sommerhus i Nordjylland, hvor man også har træerne, som alle sammen vender mod vinden. De her istapper, lige så vel som man kan ændre vaner ved langsomt gentagende gange og blive påvirket, så bliver de her istapper også, fordi vestenvinden hele tiden puster på dem i en bestemt retning, så bliver de også formet til at kunne gå en anden retning, end de måske lige har tænkt, de kunne. En anden ting, rollemodeller. Vi har brug for en eller flere nærværende rollemodeller, som kan anvise de næste trædesten. Mange gange, hvis nu for eksempel Peter,
han har en oplevelse af, at det der med at sælge, eller det der med at gå ud og kontakte nogen, jeg ikke kender, det er bare rigtig svært. Hvis han så møder en person, som legemliggør det her, at man har en person inde i sin undervisning, eller man møder en person, som laver den her særlige kobling mellem en handling og et menneske. Det vil sige en person, som kan fortælle om, så gik jeg ud og gjorde det, og så kontaktede jeg ham, og så fik jeg nej, og så gik jeg tilbage og tænkte over det. Men til sidst, så gjorde jeg det. Det vil sige, at en god rollemodel, det er en, der fortæller skridt for skridt, hvordan man kommer fra den her situation med at være Peter og være usikker, over til det der underligt tågede noget på den anden side. Fordi at en god rollemodel sammensmelter handling og menneske på en måde, så vi kan identificere os med noget, som er svært og uafskueligt, men som vi tænker, hvis han kan, så kan jeg også. Det sidste. Hvis jeg skulle være dekan for en dag, hvis jeg virkelig skulle gøre noget, som vil virke meget effektivt, så vil jeg sikre mig, at vi skulle indskrive foretagsomhed som læringsmål. Og det er fordi, studerende læser med henblik på, hvad de bliver udmålt i. Derfor skal foretagsomhed indskrives som læringsmål. Hvis vi bliver ved med at give 12-tallet til den studerende, som laver en kritisk analyse af Kierkegaard, og siger, at det er det ypperligste, vi kan på universitetet, det er at lave en beskrivelse af, hvad vi ville gøre, hvis vi skulle gøre, så vil vi få studerende, som helt naturligvis vil have de højeste karakterer. Hvis vi derimod indskriver foretagsomhed som læringsmål, så er det for eksempel, at man siger, at den studerende skal have trænet det at omsætte sin viden til faglighed. Man skal have været ude og lave en forandrende handling. Man skal have kontaktet nogen. Man skal have fundet relevante brugere. Man skal have kunnet evne at lave en mulighed. Man skal have kunnet decifrere en disharmoni. Man skal have kunnet finde ud af en løsning på nogle af alle de her udfordringer, vi har i samfundet. Det skal man have kunnet reflektere over, og man skal have fundet og gjort det i virkeligheden. Og det skal man så igen reflektere over, hvad var det i det, jeg rent faktisk omsatte? Hvilke handlinger satte jeg i værk, og hvordan satte jeg dem i værk? Så derfor, hvis man skal lave en effektiv ændring af, at Peter, han naturligvis vil læse med henblik på, at han bliver mere foretagsom, så skal det stå som en begrundelse. Så skal det stå som en måde, at han rent faktisk naturligvis vil være foretagsom. Derfor kan man se, at faglighed og foretagsomhed, de er hinandens forudsætninger. Når Peter, han er færdig som kan-mag i dansk og engelsk, så det, han skal være sikker på, det er, at han skal kende både sin faglighed, og han skal vide, at han kan gå ud i verden og agere foretagsomt. Og det skal han gøre ved, at han kender, at han er blevet uddannet i de her strategier. Succesoplevelser, han har fået masser af succesoplevelser, og han er blevet uddannet til at tage udgangspunkt i de midler, der er til rådighed. Hvem er jeg? Hvem kender jeg? Hvad er jeg god til? Og han har masser af selvindsigt, og han evner at reflektere, og han har mod til at fejle, fordi han altid bruger det som en mulighed for læring. Og han er god til at ændre sine vaner, fordi han forstår, hvordan han langsomt skridt for skridt kan gøre det. Og han har mødt en masse gode rollemodeller. Og naturligvis så har universitetet sørget for, at der er foretagsomhed som læringsmål.